Thank you.
Kan du ikke prøve at fortælle, hvad du har tænkt dig at arbejde på i dag? Jo. Jeg har valgt at tegne på nogle vintage fotografier. Okay. Med nogle Posca-tusser, så de sådan kommer til at se sådan her. Eller noget lignende. Ja. Hvorfor kan du godt lide at arbejde på den måde? Hvad giver de der to ting der at kombinere tusser med gamle billeder? Jamen, jeg er helt vild med kontrasten i det. For jeg synes, de der sådan meget statiske fotografier får et helt andet liv, når man ligesom putter nogle farver på. Og så tror jeg bare sådan, jeg synes, det er sådan, det minder lidt om collage på sådan en lidt anderledes måde. Jeg ved ikke, om det giver mening. Men ja. Hvordan fik du ideen til at gøre det her? Hvad inspirerede dig? Det var faktisk en kunstner, jeg fandt på, på Instagram. Og nu burde jeg lige huske, hvad hun hedder. Men det kan jeg ikke. Men hun laver rigtig meget sådan noget her, hvor hun tegner på fotografier. Også nogle bare fra blade og sådan noget. Det behøver ikke være gamle billeder. Men, okay. Så havde jeg dem her fra min højskole, de her fotografier, som jeg egentlig ville have brugt til noget collage. Eller til at sy på eller andet. Men så, så valgte jeg at tegne på dem. Bruger du meget sociale medier, når du finder inspiration til, til kreative projekter? Ja. Kan du prøve at forklare det? Det gør jeg virkelig meget. Jamen, jeg er jo selv stor tilhænger af at bruge sociale medier. Også bare sådan for at dele sine ting. Jeg synes, det er fedt, at andre også deler deres ting, og så er det nemt at ligesom få inspiration på den måde, fordi det er ligesom bare en stor gavebod med inspiration inde på for eksempel Instagram. Og det er sådan nok en af mine favoritsteder at finde inspiration, fordi YouTube, det er meget sådan tutorial-baseret, men hvor Instagram, det er mere sådan folks egne værker, som man kan blive inspireret af, og egentlig bare gå ind og finde nemt. Hvordan bliver du ellers inspireret, når du får idéer? Hvor kommer de så fra, ud over Instagram og sociale medier og den slags? Det er virkelig forskelligt. Kan du prøve at forklare om sidste gang, du blev inspireret af noget, som ikke var Instagram? Altså, som ikke var sociale medier? Ja. Jamen, det er tit andre. For eksempel fotografier. Hvis jeg skal tage billeder, så finder jeg tit nogle andre fotografier af mine egne. Og for eksempel så jeg et billede med en, der var under noget vådt stof, hvor jeg så endte med at lave det samme, men noget helt anderledes. Altså samme princip, sådan at tage et menneske under noget vådt stof og tage et billede af det. Men jeg gjorde det bare på en helt anden måde, så det blev ligesom mit eget billede på den måde. Jeg ved ikke, det kan også godt bare være, det kommer nogle gange bare til mig. Altså det er ikke sådan, at altså, hvis jeg skal søge inspiration, så skal jeg finde det på nettet, som regel. Det er ikke sådan, at jeg bare lige kan gå ud på gaden. Men jo, nogle gange kan jeg godt måske være i Netto eller sådan noget, finde og se nogle sjove typer eller sådan noget, og så få en idé ud fra dem. Men det er faktisk virkelig forskelligt. Altså, jeg kan ikke lige sådan sætte fingre på, hvornår og hvordan det var sidst. Sådan. Okay. I forhold til sådan den kreative proces, den tidlige processen i idéfasen. Er der nogle specielle værktøjer, du bruger, når du sådan har fået en idé til noget? Nu talte du om dit fotoværk, hvor du lod dig inspirere, og så gjorde noget lidt anderledes, end det du havde set. Er der nogle specielle værktøjer, du bruger for at komme videre fra din idé til at få noget sådan? Altså nogle gange så hjælper det for mig at skrive ned, hvad jeg kan gøre, og så finder jeg som regel nogle gode idéer ud fra. Altså jeg skriver nogle gange bare en hurtig tanke, og så får jeg en idé videre på det. Det kan også godt være, at jeg bare går ned og køber stoffet med det samme, og så går jeg bare ud og gør det. Altså sådan, det føler jeg egentlig mest for som regel, fordi jeg synes, at selve processen med at være ude med en model og sådan noget, det er bare mega inspirerende, og det er sjældent, jeg kan finde ud af præcis, hvor jeg skal tage billedet, før jeg er derude. Så, ja. Okay.
At alle idéer, der bliver til virkelighed? Altså, prøv lige at uddybe spørgsmålet. Når du får en idé, så siger du, at du de fleste gange godt kan lide at handle på den, lige når den er der, og gå ud og få fat i materialerne, og ligesom fremstille det, du har forestillet dig. Men er det alle idéer, du får, som ender med at blive til noget, eller er der nogen af dem, som ender i skuffen, eller som... Altså, det er der selvfølgelig. Der er nogle idéer, hvor jeg sådan... Enten at det ikke kan lade sig gøre, eller så at det ikke er en fed nok idé egentlig, eller sådan. Men jeg tror, altså de der idéer, jeg har, hvor det sådan er virkelig gode idéer i mit hoved, så skal jeg nok få det gjort på en eller anden måde. Så det kan godt være, at det bliver løst på en anderledes måde. Men hvis grundideen ligesom er der, så finder jeg ud af, hvilket materiale det skal være i, for eksempel. Hvis det nu er et eller andet, ja for eksempel det der stof, det kunne også godt have været en video. Det kunne også have været... ja, en collage eller whatever, jeg ved det ikke. Altså, det kunne være alt muligt. Det kunne også være en tegning eller et eller andet. Men jeg tror bare sådan, de gode idéer jeg får, dem skal jeg altid nok få fuldført på en eller anden måde. Okay. Som regel. Går du nogensinde i stå med idéer? Eller med projekter? Ja. Hvad gør du så? Jamen, altså, jeg havde faktisk fået et arbejde i et køkken på en café. Hvor jeg var, altså, jeg brugte virkelig meget min energi på at tænke på det der arbejde, selvom det faktisk ikke gjorde mig nogen nytte, udover at få løn og råd til husleje. Så jeg var sådan, jeg fik det faktisk ikke særlig godt af, ikke at kunne have tid og sådan rum til at lave mine kreative ting, så derfor valgte jeg at sige op på jobbet. Og det har bare været vildt dejligt at sådan kunne få mere tid og sådan plads i hovedet til os, og få nye idéer, og samle energi til at være kreativ, og sådan, for det er det, jeg har det bedst i. Så, altså, og hvis jeg så ikke har en idé, så er det jo bare sådan, altså, det kan også altid være en god idé, hvis man ikke har inspiration, bare gå en tur, eller gå et andet sted hen, end det man er i, eller tænde noget nyt lys, altså tænde noget farvet lys, eller et eller andet, altså, det kan være alt muligt, eller bare sætte dig ned og tegn, altså sådan en ting, det kan være så... Altså, det er jo også, jeg tænker lidt med det her, det er en nem måde ligesom at komme i gang på, fordi det er, det kræver ikke så meget mere, end bare at altså, tegne ud fra det, der allerede er på det billede, man finder. Så. Hvad giver det dig så, når du har arbejdet på et værk, som for eksempel den her tegning, du laver nu, når du sidder med det færdige resultat i hånden, og du beslutter dig for, at det er færdigt? Hvad giver det dig så at have fremstillet noget? Jeg har været igennem en kreativ proces og sidde med et værk i hånden, som er dit helt arv. Altså det kan give mig sådan en ro lidt. Altså sådan, nu er jeg endelig færdig med mit job-agtigt. Det er lidt ligesom at komme hjem fra arbejde på en eller anden god måde. Sådan at, så kan man ligesom lægge det fra sig i hovedet og give sig tid til noget helt andet, se en serie eller et eller andet. Men når jeg først er i gang med et kreativt projekt, så har jeg virkelig ofte brug for at bare få det færdigt, fordi jeg tænker meget over de ting, jeg ligesom har gang i. Mm. Det giver også bare en glæde at være at vise noget frem til folk, man har lavet, og bare sådan have skabt noget fra bunden. Det synes jeg er mega fedt. Altså. Er du nogensinde i tvivl om et værk er færdigt? Ja, det er jeg faktisk. Hvad gør du så i de situationer? Jeg kan godt lide at spørge. For eksempel, jeg har gået på medieskolerne i Viborg engang. Og dem, jeg sådan kender derfra, som også for eksempel laver foto. Hvis det er et fotografi, jeg ikke helt er sikker på, om er færdigt, så kan jeg godt lide at spørge dem, om hvad de synes, eller om de har nogle idéer til, hvad jeg kan gøre anderledes. Eller sådan. Men det er faktisk ofte, jeg bare kan mærke det. Altså sådan, jeg har altid en følelse af, når det er færdigt. Og hvis ikke jeg har den, så gør jeg et eller andet for at finde den, som regel. Og det er jo så det, for eksempel, jeg spørger nogen. Men som regel, hvis folk så siger et eller andet, så kan jeg også godt mærke, hvis jeg faktisk ikke selv synes, det er rigtigt, det de siger, så ved jeg ligesom, at så har jeg selv ret indeni, og så er det jo sådan, det skal være. Mm. Ja. Tror du, det er vigtigt at stole på sin egen intuition med sådan noget, i forhold til at spare med andre kreative mennesker? Det tror jeg. Især, altså man kan sige, tekniske ting, det kan man altid lære mere om. Man kan altid spørge om for eksempel et billede, eller noget er teknisk sådan færdigt. Altså, er det skarpt nok? Er det flot nok? Hvordan er lyset? Alt sådan noget. Det kan andre ligesom også
have en finger på. Men jeg synes som regel, det der med bare at... Altså, det kreative element i det, det er svært at dele med andre, synes jeg. Altså, det er sådan noget, man skal mærke indvendigt, tror jeg. Mm. Eller så for eksempel skifte til et anderledes medie, eller materiale, eller gøre noget helt andet. Mm. Altså, ja. Det er, ja, det er også en god idé at sådan... For eksempel at tage lidt pause eller sådan lidt afstand fra det, man har gang i, hvis man er usikker på det. Og så komme tilbage efter lidt tid og se det igen. For eksempel sove på det eller sådan noget. Det kan være rigtig svært for mig selv, men det er altid en god idé i sidste ende. For så har man lidt mere klart syn på det, når man kommer tilbage. Okay. Mm. Er der andre sådan konkrete råd eller ting, du selv gør? Du kan bare forklare lidt om, hvis man har et projekt, som man er lidt i tvivl om. Som man har svært ved at give slip på, eller komme færdigt, komme videre med. Altså, hvad? Ligesom at man for eksempel kan sove på det, eller lægge det væk for en stund, og så samle det op igen. Mm. Er der andre ting, man kan gøre for at udvikle processen, hvis man føler, man er lidt i selvstand? Mm. Jamen, måske, altså... på Pinterest eller Instagram eller sådan, prøv at finde nogle ting, der kan minde om det, du laver. Altså, hvis du godt kan lide at lave øreringe eller sådan noget, så søg efter øreringe på Instagram og find, hvad andre laver. Og på den måde kan man ligesom udvikle sine idéer ved at se, hvordan andre ligesom arbejder med deres ting. Så hvis jeg nu for eksempel godt kan lide at hækle, men ikke ved, hvad jeg skal hækle, så er det jo en god idé at gå ind og kigge. Og hvis jeg så har lavet en gang... hvis jeg er i gang med en pung, for eksempel. Hvordan skal jeg gøre den færdig? Okay, så går jeg ind og kigger på nettet, hvad andre har gjort. Så det behøver jo ikke at være præcis det, men bare få lidt inspiration til, hvordan man kan komme videre. Jeg ved ikke, om det er det samme svar, men altså, det er i hvert fald noget, jeg godt kan lide at gøre selv. Okay. Er der et tidspunkt på dagen, eller et tidspunkt på året, eller et eller andet... bestemt, der sker, hvor du bedst kan få idéer? Har du ligesom sådan et vindue, der åbner sig om sommeren eller om aftenen eller sådan noget? Præcis, de to, faktisk. Okay. Det, ja, det har jeg, og det er altid. Altså, sommer, det er virkelig en kæmpe faktor for mig, for jeg får meget energi, jeg får meget mere energi af det, og sådan, det er meget nemmere. Altså, nu har jeg jo altid taget mange billeder. Så det der med at kunne gå ud, også når det er aften, og der stadig er lys til det, fordi det er altid aftenen, jeg er mest kreativ på, det er virkelig vigtigt for mig. Mm. Ellers, ja, bare aften, og at sidde og tegne, og der er mere ro omkring mig, og sådan noget, det synes jeg er rigtig dejligt om aftenen. Hvad betyder andres mening om det, du laver for din kreative proces? Er det noget, du tænker meget på undervejs? Giver du ud, hvordan det bliver modtaget? Eller ja. Eller er det knap så vigtigt? Altså, det er... Jeg tænker faktisk først over det, når jeg sådan er færdig og lægger det ud, egentlig. Fordi det er jo også det igen med at følge sin mavefornemmelse og gå efter det, man selv synes er fedt. Det synes jeg altid er vigtigt. Og så kan det egentlig være lige... hvad andre siger eller synes om det. Men selvfølgelig, når man lægger det ud og ligesom har folk til at kigge på det, så er det klart, at man tænker over, om det, altså, hvad folk tænker. Mm. Det gør jeg i hvert fald. Så det kan jeg næsten ikke lade være med. Ja. Hvordan tager du det, hvis folk ikke forstår det, eller ikke synes, det er fedt, eller giver dig feedback, som du måske ikke lige helt selv forstår? Det kommer meget ind på, hvilket materiale det er, vil jeg sige. Fordi hvis det er et materiale, jeg er rigtig sikker på selv, så ved jeg som regel godt, hvis jeg har ret, eller sådan, så har jeg ikke behov for, at folk blander sig. Men hvis det er et nyt materiale, og jeg ved, ligesom, det er en anden, der ved noget om det, eller sådan, så kan jeg godt være mere usikker på det. Men jeg ved ikke. Jeg tror bare igen, følge din mavefornemmelse, og så bare... gør det, du selv synes er fedt, for så kan det være virkelig lige meget, fordi der vil altid, altså det vil altid være federe i andres øjne, hvis man selv synes, det er fedt. Jeg tror ikke, man kan prøve at være noget, man ikke er i forhold til kunst, og generelt også bare, men især altså sådan ens kunstneriske udtryk, det har bare så meget at sige i forhold til, hvem man er, og det tror jeg ikke, man kan ændre bare sådan lige.